per buff. Hvad siger du? Han sagde selv, det var billigt, så nu trækker vi 10k per buff, han skal have. Det er det, jeg kan trække ud af guildbanken. Det er også hver gang, det bliver jo... Vi kører. Nej, shit. Jeg sagde glem. Nå. Satans. Det er mig. Det er også okay. Vi kører bare. Som der. Tanker. Lige nu kan healers jo DPS. Åbenbart ikke. Nu tænker jeg igen. Ja, der er ikke nogen måde til, at du tager den der, Hans. Det er faktisk nemmere, at den bliver på en. Ja, grøn us. Og det er godt, at han og vi noget får mere. ads. Det er Lille, han vidste det også. Vi får ads, og vi får mana voiden, og vi får healing giver. Og vi stacker selvfølgelig bare. Melee bliver bare på bossen. Jeg tror, den skal nok dø. Håber jeg selvfølgelig. Den er stakke. Og vi har tight. Fedt. Og hård AOE i øvrigt. Bare for hurtigere, de der dækker ned jo bedre. Hans tanker. Ja, var den. Der er en, der bliver overhældet der, var det ikke det? Nej. Stemmer. Nå, som range må man gerne skifte til mana voiden også. Ja, det må man godt. Der kommer en blå lige om lidt. Det er på grøn i øvrigt. Træk den ind. Nej, bare lad den lige hægte derude. Ud på grøn. 0. Den eksploderer på omkring 5%. Men lige nu skal du ud og dræbe den grønne blok. Og lade være med helt ilje med i øvrigt. Han har 4 stacks. Nå. Tror der er nogen melee, der godt må komme ud og hjælpe en lille smule. Rigtig meget faktisk. Nå. Jeg tænker meget, at man får gå ud og gribe den der, når det passer. Jeg skal nok sige til. Jeg skal helst heller ikke have, at du bliver ramt af en eller anden beam lige om lidt. Vente. Du griber den bare ind nu. Og lige mana var den lynhurtigt. Skål. Flik. Hans og tårnet. Grib den igen. Det er fint. Så er det husk, det er bare hård away. Der sker ikke så meget andet. Der er ikke engang healing debuff. Plus må gerne komme lidt tættere. Ja, var den. Ranged må gerne begynde at skyde lidt på mana voiden. Ned til 50% kontra Exos 20. Nå, jeg er ude på gul. Melee må godt slå på mana voiden indtil den er cirka 40, hvis den ikke allerede er det. Melee ud i hjælp nu. Og den der fucking langt væk derude. Den skal være klar til at grippe den her ind lige om lidt. Jeg får fat gribe den først nu. Bare gribe med det samme. Hvis vi kan dræbe Skull, så er det den der prioritet. Og så Mao gripper den nu, hvis han kan. Hans tanker. Fedt. Og så er det hård away igen. Husk, det er det der prioritet. Vi bruger en personal, hvis vi har dø. Jeg vil ham efter. Altså når vi skal ud på blocks. Ja, var den. Husk away hårdt. Fedt. Men dot den der. Jeg vil så joke nu. I kan bare ignorere mana-voiden og gå ud på gul. Ikke helt hans mere. Det er sgu lækkert at paddle den så andre defender, hva'? Vi skal stacke, vi får ads, så vi får healing giver. Jeg ser ud fra blobsene, så betyder det også, at Meladin barrier
Den må du faktisk godt bruge, når vi stacker nu her. Så er der måske 10 sekunder tilbage på debuffen den første omgang her. Så er det bare barrier med nu egentlig. Så vi er sikre på, at der ikke er nogen, der random dør til den. Tanker. Det er jo egentlig lidt hårdt. Ja, tak. Fedt. Lige for safety, så jeg ikke fuck op igen. Så må vi gerne slå på manabøjden. Bare lige, så vi har noget mana, hvis det skulle gå helt galt. Og ud på brønd. Nu dræber vi den på en gang skyld. Så ikke lige chancen. Ikke helt Ilja. Hvis I lynhurtigt vil dræbe den, så dræber vi også på os lynhurtigt bagefter. Jeg bare stacker og dræber bossen. Der er ingen healing debuff. Der sker ikke noget spændende, så I kan second pot. I kan bruge alle jeres sjove ting, hvis I har lyst. Det er sidste mulighed for AoE nu. Det var meget free lige fra. Får det faktisk ikke bedre, hvis I lige vil patte her til sidst. Hans toner. Ja, I skal stadig lige... Vi har Brug noget nogle med. regular. I har bossen. Til den Det er nok store. Manavoy. Nej. Der er ikke bossen. AoE. Og ham der Quiet Soul, der skulle have de der Elementium Gem Cluster. Jeg tror, Blue er meget usikker, hvis... Ja, det er jo lige før. Han skulle have dem.